Easier, take one. Hvor fanden er Jeppe henne? Han er sikkert stadig ved at gøre sig klar. Kom, vi prøver at finde ham. Jeppe, hvad fanden laver du? Jeg forbereder mig til at komme. Det er altså alt for sent. Revy det er på fredag. Kl. 8.45 i aflagen. Men er jeg ikke nomineret eller noget andet? Nej, nomineret til årets hånd er jo Jakob Ravn og Jakob Larsen. Og Rahbek om tirsdag. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Det gad jeg ellers vildt godt have lavet. Ja, men nu når vi snakker nomineringer, så gad jeg vildt godt blive nomineret til årets babe. Men altså, hvordan tror I en lærerserien babe? Jamen, i videnskabelig forstand, så en babe, det er en statistisk ting. Det handler sådan noget om symmetri i ansigter. Jeg forestiller mig mest nogle mørkt hår og rimelig høj og flot krøllet hår og gerne fraværsansvarlig. Det er faktisk langt sværere at være babe, når det er, man kommer sådan lidt op i alderen. Så piger nyder det, mens det er, men ellers så skal I kunne eventuelt blive for eksempel idræts- og tysklærer. Fordi det viser sig, at de modnes ligesom god vin, det bliver bare bedre med årene. Der er vildt mange babes på skolen. Men det mindste er vi ikke nomineret til årets wannabe 3. Ligesom Flemming. Jeg er nomineret som årets 3G wannabe, og det er jeg skide sur over. Hvorfor er jeg det? Altså, jeg er jo i virkeligheden 3G'er. Jeg er jo ung med de unge, og jeg kan ikke se, at jeg skulle være uenig med 3G'erne om noget som helst. Så det er jeg faktisk sur over. Hej, jeg så jer til sportskoncert i går, det var skide godt. Ja, hyggeligt, og I var bare super går i hjem. Det var virkelig fedt. Kan jeg vide, hvor mange squats Benedikte har taget for at blive nomineret til årets røv? Altså, jeg har taget virkelig mange, og jeg blev ikke engang nomineret. Ja, men Benedikte, hun er simpelthen en mønsterelev, en mønsterelev på alle måder. Hun er intelligent, hun er klog, hun er flittig, meget socialt ansvarlig og socialt bevidst. Hun er en prima elev. Jamen, så er der også nogle kategorier, som for eksempel årets Hvem er du? Ja, hvem er nomineret der? Og årets lærer, for eksempel. Og årets lookalike? Ja. Så jeg synes bare, at I skulle komme og se det på fredag i afhæng. Yes. 8.45.